inviteret til utallige fester, altså operaen. Soundclash og raves og drum and bass, alle mulige fede undergrundsfester, der var i 90'erne. Så havde vi vores søndagsklub ude på Luftkastellet, som vi så endte med at kalde Lulu Rouge, som var så, det var den, vi startede på. Hun stod og spillede derude hver søndag og drak og spillede skak. Og spillede lidt op og mærkelige tracks. Og det var fantastisk, det er ærgerligt, det ikke findes i dag. Ellers havde vi nok stået derude søndag. til 500 kroner og to flaske år. Ja. Er det ikke sådan noget? Og så er vi i gang med at lave vores nye album. Det er ligesom det, der er hovedet. The main thing. Det bliver meget hårdere end vores første album. Det bliver... Der er sgu meget mere knald på og mere kant. Vores første album var sådan rimelig pænt og polite. Og så synes vi ligesom, vi skulle vise den rigtige side af Lulu Rouge. Eller den onde side af Lulu Rouge. Det bliver ikke markant anderledes. Jeg tror bare, det bliver den samme stil, ikke? Bare lidt mere sådan noget river, ja. Som du siger. Sådan lidt mere som når vi plejer at spille ude, når vi, hvis vi spiller Stella på leje, så det er lidt mere den stil.